I 2004 var Somalia et land i borgerkrig. Spørgsmålet presser sig på, om det internationale samfund skal sende fredsbevarende styrker til landet. Hjemme i Danmark bliver den dengang 22-årige somalier MG i et interview med en somalisk tv-station spurgt om sin mening. su-aasheedu waa maya sababtoo ah ciidamo Soomaaliya hadda la keeno oo shisheeye oo yani hubaysan waxay aad Soomaaliya u tarayaan ma jirto sababtoo ah waxaan aniga kulli aaminsanahay inay dhalinayso cadaawad cusub. Der er intet i dette 6 år gamle interview, der peger på, at den unge somalier senere skulle blive kendt som øksemanden. Horta kol wax xoog sheegad la dhaha adduunka ma jiraan haddii quwad la keeno hadda ka horan aragnay soo hadda kuu sheego kaleeto intaasoo kun oo ciidan baa la keeno oo wax kasta wata marka hadduu Soomaaliya hadduu xoog wax ka qaadayo kuwaasaa ka qaadi lahaa marka waxaan dhihi lahay kolley experience ama erfaring hadda ka hor Soomaaliya laga leeyahay inaan ciidamo la keenin laakiin. Men i fredags trængte den nu 28-årige somalier altså ind i Mohammed-tegneren Kurt Vestergaards hjem med en økse og en kniv. Angiveligt i et forsøg på at myrde bladtegneren. Det overrasker mange i hans omgangskreds. Det undrer også alle sammen, der kendte ham, at han har forandret, eller han har gjort det, han har gjort det, og at hvad der ligesom har inspireret ham, og hvem der har inspireret ham, og hvor han blev inspireret af, det er vi meget, hvad skal man sige, det spørger vi også os selv af. Ifølge familien kom den drabssigtede somalier til Danmark i 1997, hvor han flyttede til Aalborg. Min bror var en god dreng, en god person, og hjælpsom og altid hjælpe folk. Det er lige meget, hvem danske eller ikke danske eller somaliske. Jeg synes, han var en god dreng. Det synes jeg. Han gik på teknisk skole og var meget aktiv i foreningsmiljøet. Senere blev han gift, fik 3 børn og passede en række små jobs. Han har også været, så vidt jeg kan huske, en pædagog medhjælper i en institution. Og ligesom altid været den stille type, men altid gjort det rigtige. Men så skete der et skift. Han brød med konen, flyttede til København og begyndte at rejse frem og tilbage til Afrika. Ifølge PET fik han relationer til terrororganisationerne Al-Shabaab og Al-Qaida. Samtidig med dette blev han ansat hos Dansk Røde Kors, hvor han arbejdede med børn og unge flygtninge, der kom her til landet. Soomaaliya sharci waxa ka jira nin walba dadkiisa baa dhibaato keen dadkiisa loo tago haliya laakiin dhib jira dadkii baan isku tagaynin. Historien om den unge somalier kulminerede fredag aften, da han blev skudt og anholdt af politiet uden for Kurt Vestergaards hjem, til vennernes, familiens og omgangskredsens store vantro.